Hvad så, øbekøbeløbetube? Vi er i Copenhagen, og Christine hun er her, Anton er her. Og jeg vidste ikke, jeg skulle filme vlogs, men jeg fik lige at vide, at jeg skulle filme vlogs, og nu filmer jeg lige sådan en dag med Papa IQ her. Og i morgen. Og i morgen, fordi hvad er det nemlig, vi skal, Christine? Vi skal alt muligt fucked up. Det er mega fucked. Vi skal lave en ny serie, som Kims har sponsoreret, som hedder All In. Så det er sådan noget, man skal bare gå fuld af... på alle mulige sindssyge fucking konkurrencer. Hvis I laver den første, den står her om bagved, hvis I vil have et hoodie. Det er altid noget med noget ulækker mad. Det er det næsten altid her på Splay. Det kan de rigtig... Det kan de altså bare fucking godt lide, de kan. Det er fordi, de gerne vil have os til at brække os. Ja, og prøv, det værste, det er den her, ikke? Og hvis den her, hvis jeg skal smage på det her... Nej, er det også sådan, de kan? Er det ikke bare fucked, jo? Det kan jeg slet ikke, det kan jeg ikke lige... Nå, jeg må tune ind, når jeg har noget fornuftigt at sige. Det går nok længe, men det sker. Ja, så har jeg simpelthen været så heldig lige at få et interview med The Weeknd. The Weeknd, du er ude med en ny single nu. Går det godt med lanceringen af den? Vil du være med til at interviewe The Weeknd? Nej, jeg synger for ham. Vi har en... Okay. I can feel my face when I'm with you. But I love it. Yeah, I love it. Så der er Christine. Åh, jeg var lige ved at sige Katrine. Du må snart lære det. Ja, og så sidder Albert herovre. Jeg har snart kendt det i et år. Ja, men det bliver ikke bedre. Albert, han har tømmermænd i dag. Det er jo året, når vi blev blødt i lounge. Er det egentlig den her weekend, hvor vi var mega stive? Ja, jeg har noget til dig, Rasmus Brohave. Tak. Må vi lige se Rasmus Brohave? Hey, jeg siger. Her har vi Team Toad. Vi laver lige vores intro. Okay, lav intro. Team Tart. Nej, det er ikke. Fail. Klip. Beep. Nu. Vi kan ikke klippe, Morten. Vi er tæt på. Vi er for tæt på til at klippe. Det er Team Tart, og så er der Team Tiny Dick herover. Og vi er team. Hvem er vi, Julia? Vi er Team Øb. Ønske Øns Party People, a.k.a. Team Øb. Ja, det var Julia, der fandt på det. Det var ikke, jeg har ikke haft noget at gøre med Team Øb. Altså, Anton han er nede om på, fordi han har glemt at starte sin vlog, og det er allerede alt for sent og begyndt. Han ved godt, at han får en lorteblog. It's raining on my window now. Where did my lover go? Vi har oplæst hele produktionen, fordi det begyndte at regne. Så der kommer nok ikke nogen ny serie alligevel. Det kan smutte det skidt. Vi kommer allerførst, så skal vi lave ulækker mad til hinanden. Det skal vi så gøre nu. Så skal vi ud og lave de sygeste, mest all-in vippede udspring. Vi skal lave en tømmerflåde. Vi skal fucking spille paintball og... Pop glocks in each other's goddamn faces all day till the braces fall out of the faces and shoot down the shoelaces and tie them up, man. That's how we shoot each other around here. Morgen, er du spændt? Jeg er spændt, fordi at... Vi kører all in kød. All in kød? Kun kød. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, når du bare propper mobilen op i fjeset på mig. Vel, IQ. Hvad så, Hoffa? Er det en god dag på arbejde? Det er samme set fedt, man. Det er samme set fedt, man. Jeg er ikke nok. Stop bare at spise små babyer på mig. Små babyer? F, det er lækker. Tag den lige. Hej, øl og til weekend. Okay, Christine, hun skal lige vise os, hvordan man sætter sin crunchy i. Scrunchy. Crunchy. Man tager det forreste hår, så tager man elastikket, så laver man en knude. Dertil. Bum, så kører man. Scrunchy, crunchy, Captain Crunch. Nej, lad lige mig. Jo. Den skal bare højt. Så har vi skulle lige filme den første challenge. Vi er endelig færdige. I får lige lov til at se Morten her. Lige, kan du ikke se, at lige sætter fra siden af her? Jeg har jo ikke noget mere nu. Det tror du. Ja. Nej, hvad? Så ja, Morten han fik den skulle lige i hovedet. Det var lækkert. Sådan her ser de sørgelige rester ud. Og væggen herovre. Jeg havde sgu da meget mere, mand. Ja! Hvorfor sagde du det? Jeg så det faktisk lige nu. Hvorfor sagde du det nok før, mand? Ja, min hat, den er blevet ramponeret også. No, that's what it is, man. We out here, we making money, we getting paid, we sucking dick, og så. Hey, kom og lusse!
Velkommen til vloggen. Så Maja og Julia, vi bygger den vildeste tømmerflåde, gør vi ikke? Fuck ja, yeah, er du sikker? Ja, ja, ja. Så er det godt, vi kan være i den begge to. Nej, men ellers så bærer jeg dig over. Vi vinder ikke. Lover du det? IQ tuner ind, man. Så er vi på næste sæt, som er herude på Emdrup Sø. Folk, I står herovre, vi er ved at gøre os lidt klar. Det vi skal, det er, at vi skal bygge en tømmerflåde. En kammerlåse. Og så er det meningen, vi skal over på den anden side. Og vi har kun papir. Store stykker papir. Og så skal vi over på den anden side. Sejle. Men jeg har taget noget med i rygsækken, så jeg har skiftet om til pirat. Og så håber jeg meget, Julie, at vi kan trække den her hjem, for vi mangler sgu nogle point. Ej, det ved jeg ikke. Vi klarede sindssygt godt i den første gang jeg så dig, der kyssede vi som små. Nu er der små doggy dogs her, dog. Who let the dogs out? Ja, så sidder vi simpelthen inde i tørvejr, fordi at missionen er blevet afblæst. Det begynder at regne, så vores kamera... Ja, så vores kamera, det er... Jeg kan godt se, kameramanden står der udenfor med den her, det er ikke godt. Så skulle vi have været ude og bygge en tømmerflåde, og så fandt vi ud af, at det var en mærkelig idé, og så kunne det ikke rigtig lade sig gøre. Så nu evaluerer vi lige tankegangen, og så vender vi tilbage, og måske finder på noget nyt. Hvis Adrian han var her, så havde han bare sagt, at vi kunne gøre det. Ja, ja, så havde han bare sagt... Så havde han bare sagt, det gør I bare. Display, det er all in. Kom så. GG af. Okay. Det kan du altså godt. Nu, kom. Ja, kom nu. Hop. Okay, nu. Okay, du skal sidde stille nu, ellers så kan jeg altså ikke. Hey. Kæft, vi hygger. Det er bare Oscar hoppe over ting. Prøv at find noget mere, du kan hoppe over. Find noget mere. Hoppe over. Ja, kom da. Kom igen. Vi er blevet færdige for i dag. Crew, de sidder bare her ved sol. GG, min ski. Jeg er så young. We are young. Okay, det var mega akkurat. Nej. Fuck, man, Morten. Det er hver gang. Det er hver gang. Det har man gjort 10 gange i dag, det der. Ej, hvor du så sød. Did I just do that? Må jeg klamme ulækker? Jeg skulle ud og vaske mig. GG, min ski. Shout out til Delver. Okay, drenge og piger, vi er på hotellet. Vi holder en lille afterparty, fordi vi skal op klokken 8 i morgen. Men det er lige blevet 00.00 6. september, det vil sige... Han sikrer sig en face mask for mig. Hola. Åh, det er Julia. Hey, Julia, jeg har fødselsdag! Lige nu! Ja, lige for et minut siden. Okay. Hey, vi skal alle sammen skåle. Hey, du har ikke hoppet over noget endnu. Jo. Fordi, har du? Nej. Sidste år, dengang jeg havde fødselsdag den 6. september her, der var vi også over at optage. Og nu er vi her igen, og jeg er over at optage. Og Oscar, sidste gang, der smadrede han sit øjenbryn, fordi han hoppede over en ting ud på vejen. Så nu har Oscar lovet at gøre det til en tradition, at han hopper over noget hver gang i min fødselsdag. Og vi hører Young Thug, er klar? 3, 2, 1, op! Sådan, Oscar! Jeg er face med sig engang, bro. Jeg vil bare sige tillykke til IQ, fordi han altid er sådan en fucking dejlig humørbombe. Yeah. Vi elsker ham inderligt. Seriøst. Jeg er så glad for, at jeg har mødt den her gut, og jeg er så glad for, at han er blevet 24 år gammel, fordi... Er du blevet 24? Det kan godt... Nej, ja, det er for mærkeligt. Det kan godt være, at du bliver 24. Wow, Morten! Wow, tak! Jeg gjorde ikke noget. Du er syg. Ja, var det... Okay, tak, dig og Pia. Tusind tak. Nu skal vi have en lille drink. Adrian, vi kommer ikke stive på arbejde i morgen. Hvad så vlogge her? Så er der 35 minutter indtil vi skal være inde på på spillekontoret. Vi skal ud og filme og sådan noget. Vi skal ud og spille paintball her lige om lidt. Nu skal vi se om. Hello boys. Boys! Så boys, jeg er vågen. GG, min ski. Bare godt at se, bare alle sammen på vej op. Vi skal i pinballhal lige nu. Og så skal vi ud og mælke får. Så det bliver en mega fed dag. Vi glæder os mega meget. Nå, hej, så sidder vi i bussen. Jeg har fødselsdag. Kig lige, synge bare lige hurtigt.
dag er det Ejkøs fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en øppe, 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 øppe. Og øppene. Og køn, køn, køn. Tak skal I have, drenge. I er så søde, mand. GG, vi skal have noget Red Bull. Vi skal ud og skyde paintball nu. Det bliver for vildt. Ikke og nænne. Onanier, nej, tag hænderne op, ikke onanier. Skud til Hans Peter. Skud til Hans Peter Madsen, a.k.a. Dirty. Ja. Hey boys and girls, boys, så er vi kommet girls til. Oh, vi er lige kommet i sådan fucking paintball arena. Oh my god, I don't even know. Det var bare alt for vildt, så der var, så får man bare lyst til at bare løbe. Hoppe. Fuck mand, vi skal spille for hårdt paintball. Er du klar, Anton? Ja, jeg er så fucking klar. Fuck, vi skal. Det er jo mega sygt, det her. Det er fucking sindssygt. Ja, fuck, det er GG, min ske. Christine, hvad synes du egentlig? Jamen, jeg er helt... jeg ved det sgu da ikke. Jeg er mega bange. Pain, det indgår i det. Pain in the ass. Ah. Julepæk, hun er bare klar til at, hvad, at gå i militæret. Nej. Nej? Du ser sgu da have skuttet det outfit. Kom, hvad så, Morten? Uber PS. Du har en syg farve på den der, det er snud. Også dig. Der er bier, så han er pukker. Må man gerne have den her? Du skyder bare, som du har lyst. Okay, får man sin pause selv? Ja, du bliver også lige lidt tilbage. Må vi lige se deres sigt? Når du kommer ind på banen, så skal du sørge for, at den er trykket tilbage. Så kan du skyde, ikke? Den her? Den er trykket tilbage nu. Så den skal man trykke sådan her? Hvis du er, hvis det er, at den lige pludselig ikke kan trykkes ind. Altså, at du bare, den er låst, ikke? Ja. Så skal du sørge for, at den der lille prik, den stikker ud på vejen. Det ved vi ikke, okay. Nå, Kamelose people, så er det blevet så er det sgu ved at være slut nu, eller vi har lige en tid. Vi har været ude at sejle både mig og Julia. Vi var team Øb, og vi var for vilde. Ja. Hvad er noget? Hvad er det? Det her, det er sgu da lækkert. Det er fimsehår. Eller fimrehår. Nå, men mig og Julia, vi ovnede for syg. Vores krigsgaleon fra 1800-tallet holdt vand og sejlede perfekt og team Øb all day, altså. Det skal vi virkelig glæde til, så det bliver mega fedt. Nå, den nu skal vi ud, nu er vi på vej for, at vi skal springe noget vippespring, og jeg håber på, at jeg kan lave en dobbelt baglæns fra træerne. Men jeg tror ikke, det kommer til at lykkes, men det kommer nok til at blive fedt. Nå, men vi kommer til at ses på et eller andet tidspunkt lige pludselig. Nå ja, men det er jo bare mega fedt, så er der bare ikke nogen i fucking svømmehallen. Hvad gør vi lige, Christine? Jeg ved det ikke, jeg vil gerne bade, og det er fucking nederen, jeg har også... ikke taget mig sammen. Nå, er det ikke rigtigt? Bare lige ind og ligge i noget dejligt varmt vand. Hvor er det smukt, drenger og piger, og så er vi sgu blevet færdige. Sidste udfordring, det var, at vi skulle hoppe i havnen her. Baby, de andre står lige herhen, og vi har gjort først og færdig, vi har gjort os færdige. Og så skulle vi lave vores mest all-in udspring. Jeg lavede en forlæns salto, jeg ville lave en baglæns, men det gik ikke så godt, og så ved jeg ikke, hvad der skete. Jeg har fandme aldrig frustet så meget i mit liv. Fy for den lediske IRU her. Tusind tak, fordi I har set den her. Jeg håber, I kunne lide den her omgang af en dag på arbejde med IQ Miller. Det vil jeg kalde det her. En dag på arbejde med IQ Miller. Og så prøver vi, eller en dag på arbejde med mig, vil jeg nok skrive. Ja. En dag på arbejde med mig kommer. En dag på arbejde med mig. Det er det, der kommer for det. Jeg tror bare, jeg snakker forhold mig tør. Eller vågen, eller vand, eller vand. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere, hvis I gør det som en kæmpe stor fyr. Lægger like, hvis jeg skal lave flere af dem her. Så tager jeg med næste gang, når vi skal ud og filme et eller andet. GG min ski. GG min ski.